Man skal kigge på alle de muligheder, man har. Fyn er i en helt unik position. For det første har man fornuftige naturressourcer rundt om sig, altså et dejligt sted, havne. Man har fået en infrastruktur leveret med motorveje, broer, man har sygehus, man har universitet, nærhed til en række større byer, København selvfølgelig meget tæt på, Flensborg også tæt på, Aarhus, Hamburg ikke så langt væk. Ligger faktisk klods op og ned i Europas vækstmotor, som er Tyskland. Og kigge på de muligheder og sige, hvad er det så egentlig, man kan bidrage med. Og der kan man jo kigge ind og sige, hvad er det, der er for nogle ressourcer i sig selv her. Der er jo mulighed for logistik, altså transport, der er mulighed for sundhed, der er mulighed for fødevarer, der er mulighed for medier rundt omkring TV2, der er mulighed for masser af viden omkring universiteter og hospitaler osv. Så kig på det, og så prøv at bygge op en gang til at sige, hvad er det for en spring, vi skal tage for at komme fra et land, eller fra et område, der er lukket ned til et område, der bygger op. Det er, man skal sige, det vi har er ikke godt nok. Og hvis vi bare siger, jamen det vi har det er godt nok, så kan man være ret sikker på, at så bliver det værre. For verden står ikke stille. Verden ude omkring brager løs, og udviklingen med flere og flere ældre og flere arbejdsløse vil lægge et pres på den aktive del af fynboerne, som vil mærke højere skatter og en større træghed. Så hvis man ikke får den udvikling vendt til en positiv spiral under en eller anden form, så vil man se et fald i velstand. Man kan ikke bare holde et jævnt velstandsniveau. Man vil simpelthen se, at man falder tilbage og hører til en fattigere og fattigere del af verden.